Her er 3 malerier, der minder om hinanden. De er malet inden for de samme par dage, og de tager også udgangspunkt i det samme materiale, nemlig nogle inspirationer fra fjordmiljøer, f.eks. Roskilde Fjord eller Limfjorden, med sådan nogle bakkede forløb og stærke farver på markerne, måske lidt valmuer, og så nogle af de her skovforløb, som er med til at tegne landskabet, og som næsten får sådan et kropsligt udtryk. Det første billede er det her, som er malet i stærke farver. Det er ikke særlig stort, men ud fra det, så malet er et større billede, som har meget stærkere farver, måske næsten sådan lidt fauvistisk inspireret, eller symbolisternes farver, noget i den stil. Og der er meget kontrast. Der er en forgrund, som har en mystisk figur, som egentlig bare skal lede øjet ind. Der er de der voluminøse skovpartier og en lidt urealistisk sort, ligesom den røde også er en urealistisk rød. Og så har vi et fjordparti i baggrunden med noget landskab på den anden side. Det tredje billede er det samme motiv, men her er farverne meget mere brækket og på sin vis måske også mere naturalistisk, i hvert fald i skovpartierne, hvor der er mere violet og blåt, sådan som der også ville være i virkeligheden. Så det er bare 3 måder at fortælle den samme historie på.